Velkommen til min kanal. Jeg har været væk i 1,5 år nu. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Jeg er nok lidt tilbage igen. Her på det sidste, der har jeg tænkt rigtig meget over, om jeg skulle starte igen. Ja, jeg har tænkt de sidste par måneder over det, og været rigtig meget i tvivl. Men jeg bliver simpelthen ved med at gå og tænke på det, og ved ikke rigtig sådan der, om jeg skal starte eller ej. Men jeg gider sgu ikke rigtig tænke på det mere, så nu vil jeg bare prøve at hoppe ud i det. Det er det, jeg gør nu. Det er derfor, jeg sidder her. Jeg er rigtig akavet. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Jeg aner ikke rigtig, hvor det her det fører hen. Jeg ved heller ikke helt, hvilke videoer jeg kommer til at lave. Jeg har selvfølgelig nogle idéer, men hvis I også har noget, jeg gerne vil se fra mig, så vil jeg meget gerne skrive noget under, så jeg lige får lidt respons. Jeg stoppede som sagt her for 1,5 år siden. Der har jeg bare gået og tænkt lidt over det igen. Faktisk rigtig meget. Jeg har også haft det lidt svært med YouTube, fordi at jeg ved ikke, jeg synes bare, at jeg måske har tænkt lidt for meget over, hvad andre tænker om det. Det tror jeg stoppede mig en del i det. Det er også derfor, jeg har været sådan lidt tilbageholdende med at skulle starte igen. Både fordi jeg ikke ved helt, om det er det, jeg vil. Så det er bare det der, hvad folk de tænker, som jeg nok bare skal lægge lidt på hylden eller være med. Så ja, jeg er 16 år og bliver 17 til september. Lige pt. Der går jeg ikke i skole. Det er en lidt anden historie, men det gør jeg ikke. Jeg gik ud af 9. sidste sommer. Jeg startede i 10. men droppede ud. Og nu skal jeg så i gymnasiet her efter sommerferien. Jeg savner lidt det der hverdag. Altså, man har en hverdag, selvom det kun er en måned siden jeg droppede ud i 10. så. Men jeg så går egentlig bare og hygger lidt, træner, arbejder og går og laver lidt, hvad jeg har lyst til egentlig. Ses med en masse veninder og sådan. Det var måske en god tid at lave noget YouTube på, hvis det var det, jeg ville. Det er virkelig mærkeligt at sidde her. Det kan I måske godt mærke på mig, men jeg synes, det er sådan lidt underligt. Ja, jeg håber selvfølgelig, at I vil følge med og se, hvor det fører hen. Mine sociale medier, hvis I er interesseret i det, så er de nedenunder i beskrivelsesboksen. Og ja, så ses vi bare i min næste video.